Ja, ved differentialregning vil man gerne bestemme hældningen af sekanten i et punkt. For at kunne det, så bruger man sekanten som et værktøj. Sekanten det er en ret linje, som skærer grafen for en funktion i to punkter. Hvis vi nu ønsker at finde hældningen i et punkt, og det punkt vi har valgt, det er x0 og fx0, som er det punkt, der er her på grafen, så går vi så hen af x-aksen, og det stykke, man ligesom går hen af x-aksen, det kalder man h. Og så indtegner vi så det andet punkt på grafen, som er der heroppe. Så det første punkt, som vi jo valgte til at starte med, hed altså x0 og fx0. Og det andet punkt, det kommer så til at hedde x0 plus h og fx0 plus h. Og igennem de to punkter, der kan man så tegne en ret linje, og det er så sekanten. Sekanthældningen, det kaldes også for differenskvotienten, og differenskvotienten er funktionstilvæksten divideret med h. Differentialkoefficienten er en betegnelse for grænseværdien af differenskvotienten for h kun mod 0. Det vil sige, at jo mindre vi gør h, så vil sekanten komme til at ligne tangenten mere. Tangenten er en ret linje, som kun skærer funktionsgrafen i et punkt. Man kan kun tegne tangenten, hvis grafen ikke har et knæk i punktet. Hvis vi nu gør h så lille som muligt, og h det var det stykke, vi gik hen ad x-aksen, så vil sekanten, som var den rette linje, som gik igennem de to punkter, komme til at lægge sig op af tangenten. Og det resultat, vi så får, det kalder vi differentialkvotienten, og det svarer til tangentens hældning. Vi vil gerne bevise f af x er lig med x i anden. Vi starter med at skrive formlen op, som er forskellen på funktionsværdier divideret med forskellen på x-værdier. F af x 0 plus h minus f af x 0 divideret med h. Nu vil vi så gerne indsætte x i anden, som kommer til at hedde x0 plus h i anden minus x0 i anden divideret med h. Næste trin det er at reducere, og for at gøre det, så skal parentesen ophæves. Derfor kommer det til at se ud således. x 0 i anden plus h i anden plus det dobbelte produkt 2x 0 h minus x 0 i anden divideret med h. Herfra går x 0 i anden ud med minus x 0 i anden. Så kommer det til at se ud som i h i anden plus 2x 0 h divideret med h. Herfra skal for at få h til at gå ud med hinanden, bliver vi nødt til at omskrive brøken. Derfor kommer det til at se sådan ud. H gange parentes h plus 2x 0 parentes slut divideret med h. Så kommer h til at gå ud med hinanden, og der kommer til at stå h plus 2x 0. Det sidste trin er at lade h gå mod 0. Det vil sige, at man indsætter 0 på h's plads. Det vil sige, at det bliver 0 plus 2x 0. Og det giver 2x 0. Det vil sige, at f mærke af x er lig med 2x 0.